Fuck pina colada. Tequila, det holder max. Derfor skal I tjekke Flotte Fyrs Tequila Joint on Tour. Det går ud. Og Flotte Fyrs Tequila Joint on Tour kommer ud på de danske diskoteker rundt om landet. Så kommer jeg altså være en masse lækre tequila til jer. Følg med på Facebook, Flotte Fyrs Tequila Joint, eller på Flotte Fyrs officielle fanside. Vi ses. Det var travlt det der.